Udflytningen af et stadig stigende antal arbejdspladser til Østeuropa og den tredje verden stiller 3F over for store udfordringer. Det er anslået, at Danmark i 2003 mistede 20.000 arbejdspladser, og i 2004 var tallet steget til 50.000. Det er primært industrien, der mister arbejdspladser, fordi virksomheder flytter produktionen til lande, hvor arbejdskraften er billig. Undersøgelser viser, at udflytningen af arbejdspladser skaber nye jobs til akademikere, mens de ufaglærte taber terræn. Krisen i 70'erne var med til at starte udviklingen. En voksende arbejdsløshed betød, at købekraften faldt i mange lande. Folk havde ikke råd til at købe så mange forbrugsgoder, og hvis virksomhederne ikke skulle lukke, måtte de se sig om efter nye markeder. Udviklingen accelererede op gennem 1980'erne, hvor mange lande i den vestlige verden begyndte at stille krav til arbejdsmiljøet og indføre love, der skulle bekæmpe den voksende forurening. Virksomheder, der sled hårdt på arbejdskraften eller var stærkt forurenende, blev tilskyndet til at flytte produktionen til ulandene, der ikke stillede de samme krav til miljø og arbejdsmiljø. Den udvikling kunne kun ske, fordi man i dag kan splitte processerne i produktionen op i enkeltdele. Så kan man udnytte den billige, men ikke så veluddannede arbejdskraft i ulandene til de delprocesser, der ikke kræver nogen særlig oplæring eller uddannelse. Samtidig er den internationale transport billig og effektiv. Og den nye teknologi betyder hurtig og smidig international kommunikation. En faggruppe, der næsten er forsvundet på grund af udflytningen, er syerskerne. Det startede i 1986, da Spanien og Portugal kom med i EU. Lokket af de meget lave lønninger flyttede mange tekstilvirksomheder deres systuer til især Portugal. Efter murens fald i 1989 flyttede de så til Polen og de baltiske lande, hvor lønnen var endnu lavere. Og nu, hvor de østeuropæiske lande er kommet med i EU, går turen videre til Rusland og Kina. Udvikling og design bliver i Danmark, og dermed bevares de veluddannedes arbejdspladser, mens det ufaglærte arbejde forsvinder. Derfor lægger 3F stor vægt på at uddanne sine medlemmer og har som sit langsigtede mål, at der ikke længere skal være ufaglært arbejdskraft i Danmark.